Er du til at finde ud af? Godt. Så sætter vi højre tog tilbage på 3, 4. Så går vi til siden på 5, samler til på 6. Og så skal vi lave noget, der hedder heel bounce. Der løfter man hælene på 7, 8. Det prøver vi at gøre sammen. Vægten er venstre. Hæl, hæl, tog, tog. Skal I ikke være med? Nå, man kan godt gå med kasket der, hvor jeg går til dans. Vi prøver igen. Hæl, hæl, tog, tog. Ready, go. På 1, 2, 3, 4. Side, samle, bounce, bounce. Er I med? Hvad med jer, der ikke har prøvet det før? Er I med? Stærkt. Så skal vi gøre nøjagtigt det samme til den anden side. Vi siger hæl, hæl, tog, tog, side, samle, bounce, bounce. Det var 16. Går det for stærkt? Nej, I er med? Det sætter vi lige sammen. Ready, go. Hæl, hæl og tog, tog og siden samle. Og hæl, hæl og tog, tog, siden samle. Er I med? Det er halvdelen. Vi mangler kun 16. De næste 8 hedder step frem på 1. Touch til på 2, mens vi klapper. Okay, det prøver vi lige igen i takt. Step frem på højre på 1. Klap 2. Hej, hvor er det for noget? Det gør vi igen. Ready, go. 1, 2. Step touch igen til venstre. Så det vil sige, nu klapper vi på 4. Step touch. Så skal vi hjem igen, så vi siger tilbage. Touch, tilbage. Touch. Er I med? Du får igen. Step touch. Vægten er venstre. Ready, go. På 1, 2, 3, 4. Tilbage. Og hjem igen. Mangler vi 8? Jeg vil lige prøve det hele fra toppen, inden vi smider dem på. Hæl, hæl, tog, tog, ready, go. På 1, 2, 3, 4, siden samle, bounce, bounce. Hæl, hæl, tog, tog, siden samle, bounce. Og step touch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Er I med hertil? Nu skal vi lave noget, der hedder en vine. Det kommer så af ordet grapevine, det vil sige, at man skal forestille sig en vindrueklase. Det påstår de, det er det, vi gør med benene. Jeg mener, hvis der er noget med vindruer og fødder, så bliver det til vin. Men det må de jo selv om. Men vi prøver, den hedder til siden på 1, kryds bagved på 2, til siden på 3, og så til på 4. Det prøver vi. Ready? Go. Til siden, kryds bagved. Til siden, touch til. Er I med? Vi tager den en gang til. Ready, go. Til siden, kryds bagved til siden og touch til. Er I med? Så skal vi lave en til vejen. Nu går den til den anden side. Og på count nummer 7 drejer vi en kvart regning, så vi står med næsen over mod. Det går ikke. Det er reklame. Over mod vinduerne. Så den hedder til siden, kryds bagved, en kvart, samt til. Vægten er nu venstre, men løs højre. Er det korrekt? Nu er det. Dansen er slut. Vi prøver lige at tage den helt fra top. Hæl, hæl og tog, tog. Ready, go. På 1, 2, 3, 4 og siden samle. Bounce, bounce. Hæl, hæl, tog, tog. Siden samle, op, bounce, fra step, touch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hele vejen, 1, 2, 3, 4 med en kvart, 7, 8. Hvor gik det? Er I gode? Så tager vi med 2. Ready, go, på hen, hey, og 2, 2, og siden samle, bounce, bounce, hey, hey, 2, 2, siden samle, bounce, bounce, og step touch. Tilbage igen. Og vejen 2, 3, 4, 5, 6, 3, 8. Hvor gik det? Er I gode? Er alle dem, som ikke danser lang dans gode? Sådan. Vi tager lige væk 3 og 4. Ready, go. På hæl, hæl, 2, 2.
bounce, hæl, hæl. Og to tå siden samle. Og bounce, step touch. 1, 2, 3, 4, tilbage igen. Og vejen på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og hæl, hæl, to tå siden samle. Og hæl, hæl. Og siden samle. Og step touch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Og nu drejer vi på 7. Er det godt? Pernille og Moni, kan I ikke stille jer herop? Det er så lækkert. Skal vi prøve med lidt musik, Tøjne? Det var. Nu kigger du bare på alle dem der med de der bluser der. Hey. Jeg skal lige høre musikmesteren, når man har opladet med. Har du den opladet med? Der er 4% strøm tilbage, jeg ved ikke, om der er noget. Godt, så ved I hvad, så øver vi den lidt imens. Hæl, hæl, to, to, ready, go, go. 1, 2, 3, 4, siden samle, bounce, bounce, hold, hæl, hæl, to, to, siden samle, og step touch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vejen, 1, 2, 3, 4, nu drejer vi på 7, 8, hæl, hæl, to, to, siden samle, og hæl, hæl, to, to siden samle, step touch nu for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vejen, 1, 2, 3, 4, og drejer, 7, 8, hæl, hæl, to, to, siden samle, og hæl, hæl, to, to, siden samle, og step touch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vejen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hæl, hæl, to, to, siden samle, og hæl, hæl, to, to, siden samle, og step touch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vejen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så er der sådan en lille kunstpause. Er I klar? Eller skal jeg lære dem en af de svære også? Lær dem en lille svær en, fordi at den nåede at lukke ned, den skal vi starte op igen. Nå. En svær en, nej, det skal vi ikke. Den der Wild Horse PUM, du plejer at lave, så. Ja, jeg kan høre, der er nogen, der har hørt det før, men den der yeehaw! Det gør det faktisk. Skal vi høre ham? Nu må I ikke glemme den. Nu er det. Den er langsomt. Nå, skal vi øve? Kan I huske den? Vi tager lige en læg. Ready, go, på hæl, hæl og to, to og siden samle. Og hæl, hæl, to, to, siden samle. Og step touch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vejen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, ja, I kan også høre det. Så, Jamen, der sker noget nu. Og der er så lækkert der. Sådan der, så. Så kører vi. Nu må I ikke glemme det. Er I klar?